Har du nogensinde fordybet dig i den midtervestjyske natur? Mange tænker, at det jo kun er kulturlandskaber og landbrugsjord. Kornmarker, så langt øjet rækker. Men det er så meget mere, både sommer og vinter. Hvis du giver dig selv lov og ro til bare at sanse, snuse og se, hvad der er omkring dig i den smukke midt- og vestjyske natur, så oplever du måske noget, du aldrig har oplevet før. Noget, du aldrig troede, du skulle opleve i den midt- og vestjyske natur, som mange af os elsker så højt. Skjern Enge er et yndet sted for naturelskere, der tilbyder en bred vifte af naturoplevelser i et område, der er rig på biodiversitet og naturlige skønheder. Området er placeret i Vestjylland og er en del af Skjern Ås flodslette, Danmarks største vandløbssystem. Skjern Enge har flere afmærkede stier, der gør det nemt for besøgende at udforske området til fods. Disse stier fører ofte gennem forskellige artede landskaber af enge, mose og lavvandede søområder. Ja, selv åen kan man sejle på. Og her kommer man så ned til det lille færgeleje, som man kan tage over åen. Og der er to færger i det hele taget, så man kan komme helt over på den anden side. Det er en trækfærge. Og det er så simpelt lavet, at hvis du vil have fat i færgen, når den ligger på den anden side, som den gør nu, jamen så trækker du i spillet her, og så kan du på den måde trække færgen over til dig. Simpelt, enkelt og velfungerende. Den er beregnet til 12 personer. 9 voksne og 3 børn per overfart. Og man kan tage cykler med, og der ligger sågar redningsveste på færgen, hvis man har brug for det. Og det er meget populært i den kort tid, jeg har været her i dag, der er der virkelig mange, der har benyttet sig af den. Så det er virkelig en populær installation. Mange turister kommer her, og lokale motionister benytter også færgen. Skjern Å tilbyder fantastiske muligheder for at udforske området for vandet. Åen snor sig gennem landskabet, og med kano eller kajak eller den lille trækfærge kan man komme tæt på naturen og opleve enge og åbredder fra en anden vinkel. Området er kendt for dens fuglerigdom, hvor mange fugle enten yngler her eller bruger det som resteplads for deres trækruter. Der er opsat flere fugletårne og skjul, hvorfra man kan jagtage fuglene uden at forstyrre dem. Der findes informationscentre, hvor besøgende kan lære om områdets natur, historie og den pågående indsats for naturgenopretning. Disse centre tilbyder også guidede ture og har udstillinger, der er velegnet for både børn og voksne. Området kan også udforskes på cykel. Der er etableret flere cykelruter, som gør det nemt og sikkert at nyde landskabet og de mange seværdigheder. Stierne og faciliteterne i Skjern Enge er designet til at være tilgængelige for alle, inklusive personer med begrænset mobilitet, der hvor det er muligt. Skjern Enge
er altså en fremragende destination for naturelskere, der ønsker at opleve et rigt og varieret naturområde med masser af muligheder for aktiv deltagelse og læring om naturen. Der, hvor Skjern Å møder Ringkøbing Fjord, sker der noget ganske særligt. Åen, der bugter sig gennem landskabet og medbringer ferskvand og næringsstoffer fra sit opland, har en essentiel rolle i at præge fjordens liv og levned. Det er som om åens strøm tegner livslinjer i fjorden, der både kan berige og udfordre det våde element. På den ene side er der vandkvaliteten en historie om, hvordan velmenende næringsstoffer kan ende som en hemsko, når alger blomster op og iltsvind følger efter. Her er det dog værd at nævne, at takket være velovervejede genopretningsprojekter langs åen, hvor vådområder genskabes og naturens egen balance søges genoprettet, har man formået at dæmme op for næringsstoffernes vilde løb mod fjorden. Hvor åen møder fjorden, opstår der et kludetæppe af unikke habitater. En mosaik af liv, hvor fugle, fisk og flora får kår til at trives. Disse områder er ikke bare smukke, de er nødvendige. De er vuggestuer for biodiversitet, hvor yngel kan vokse op og gamle arter finde hjem. Og så er der fiskene, selve livsnerven i fjorden. Hvor frisk åvand møder saltvand og skaber et brakvandsmiljø, der er ideelt for arter som havørred. Disse fiskearter, de er afhængige af, at deres barndomshjem holdes intakt og indbydende. Projekterne langs Skjern Å, der sørger for at genskabe og bevare, de handler ikke kun om at rette op på fortidens fejltrin. De skriver fremtid for et økosystem, hvor hver lille forbedring af vandflow og filtrering af næringsstoffer bidrager til en stærkere, mere robust fjord. Og midt i det hele står klimaforandringerne og banker på. Her viser de genoprettede vådområder deres værdi, ikke kun som biodiversitetsbastioner, men som bolværk mod et mere omskifteligt klima. Ved at opsluge overskydende vand og reducere oversvømmelsesrisiko, spiller de en stille, men afgørende rolle for både naturen og de mennesker, der kalder fjorden for deres hjem. Alt i alt er Skjern Ås møde med Ringkøbing Fjord et økologisk knudepunkt, der fortjener både opmærksomhed og omsorg. For her formes fremtiden for både menneske og natur.
Har du dit helt eget naturspot, du kunne tænke dig at vise resten af Midt- og Vestjylland, så kan du kontakte os ved at gå ind på vores hjemmeside, kanalvest.dk, og give os et tip. Så kan det være, at vi kommer forbi og filmer dit helt eget naturspot i Midt- og Vestjylland. Der er så meget derude, der skal opleves, og det vil vi gerne være med til. Kanal Vest dykker ned i den midt- og vestjyske natur. For der er så meget natur derude, som vi alle kan nyde, værdsætte og elske.